Mit fokus er på ret og pligt som helsingoraner. Vi skal alle bidrage. Vi skal tage ansvar for eget liv og egne handlinger. Det gælder som alt både i stort og i småt. But if I tell the world, I'll never say enough, 'cause it was not said to you. And that's exactly what I need to do, live out and with you. Should I just keep chasing pavements even if it leads nowhere? De byggede kloster, og de gjorde det i en kirke og så videre. Så det gjorde de også. Det er ikke her. Det minder mig, at det er hostess aften, at vi fik som sådan. Og så har folk kommet med deres hviler, når de har været siddet på og synes sig med. Hvis nu den dårlige mave, eller hovedpine, kan det også være, fortsætter i længere tid, så kunne det være tegn på, at man, når man går i kirke om søndag, så under gudstjenesten, så skal man sige højt og tydeligt, lad min dårlige mave være bud på, at det onde i mig vil. Jeg har kun det her tilbage, og jeg beder dig, fader og publikum, om, at det vil lykkes denne gang. Det skal vi, når vi er med i Vild med Dans. Næste år. Vild med Dans. Hellige vorte dit navn. Lad mig komme ind i dit rige. En gang forsøgte jeg at indånde solen og være hele universet. Men jeg var forladet mig af menneske. Jeg er en boksering, så lad mig starte den her. Jeg er TV2 fra Nordjylland.
Hej, det er bare sjovt, jeg er så syg for fanden. Så lad mig starte her, er der nogen, der har noget, jeg skal rappe om? En bajer, ja, så det hele som det plejer. Når vi wow, laver drengestreger, drikker jeg en bajer, drikker måske to, for det er mere mit niveau. Helt sikkert, total homo. Tick Jeg burde også lære at sidde på næste sad. Og jeg burde også lære at vide. Jeg burde ikke skrive, for jeg er et liv. Jeg er det fineste, jeg vil vide. Jeg burde ikke sætte mig op. Det vil være for.